Jeg skal råbe bare. Du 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 du. Hvordan har du med styre? Det, okay. Altså, jeg kan godt lide sådan, nu er det meningen, at vi skal starte, og det første, der spørger omkring, det var sådan, hvordan er det nu, det er, man styrer? Men først, lad os lige nyde sådan menuen og måden, hvorpå det er, man kan lave alle de der lyde der. Ja, det hvad? Okay, jeg kommer til at klikke start match, så begynder vi åbenbart. Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestgaard her, og i dag, der er jeg sammen med selveste Robin og som Rita. Yeah! Sig hej! Hej! Det er meningen, at vi skal spille her i dag, og... Det er Ron! Jeg er en wizard! Jeg er ikke en wizard, men... Du er en bad wizard. Åh, det er din controller, så! Yeah. Fordi det første, jeg spørger om, det er, hvordan styrer man, og det er den der... Halløj, mor! Jeg kan nemlig huske, at jeg er så dårlig til det her. Er det giden, der er din mor, eller hvad er det, du siger? Husk, du trækker til nu for os andre! Jeg kan godt lide, at Robin, han kan sagtens bare klikke space og bare slutte den her nu, men han gør det ikke. Press space 2. Det er Harry Wizard! Harry Wizard! Ja! Nej, jeg kunne tage at klikke ud af spillet! Rød kode! Det er slemt. Det her er slemt. Okay, jeg er her igen. Slap af. Jeg kan godt lide, du er ved at tage dig selv på Din arm er brækket totalt. Og ved du, hvad en sjov fact er? Vi ved faktisk ikke, hvad for nogle ansigter det er, der er blevet sat på. Lasse har sat en masse ansigter ind. Jeg har sat rigtig mange ansigter ind. Okay, Sammy er runner. Du er run igen. Okay. Du er Robin Gillette! Robin Gillette, og kommer fra det, der minder om... Hvad er det for et flag? Jeg er virkelig dårlig til flag. Det er... Bootleg Danmark. Det er Reverse Danmark. Endnu en Harry Potter! Jeg elsker, hvor glad Harry han ser ud. Han er så glad! Han er så glad! Jeg elsker, når han har armene op i luften og sådan helt... Det er perfekt. Jeg tror bare, jeg er sådan... Prøv lige at lade være med at røre ved Ron's junk og komme videre, oh my god. Men i den tidligere Mount & Friends video, der spurgte vi jer, hvad for nogle ansigter der var, vi skulle tilføje til spillet. Og I kom med nogle rigtig, rigtig mange spændende forskellige forslag. Blandt andet Ron og Harry Potter, og derfor har vi tilføjet dem. Men der skulle også meget gerne være en hel del andre. Så lad os se, det... Det bubber! Nøj alle sammen! Det er åbenbart sådan, bubber lyder her nu. Det er lige præcis sådan, han lyder. Jeg forestiller mig allerede her nu, hvordan den her thumbnail her, den bliver. Man kan se, du er meget erfaren med det her gameplay her. Nej, jeg har aldrig nogensinde prøvet spillet før, hold op. Ej, lad være. Det er det ansigt, der er glitched. Der er to af dem. Og jeg forstår ikke, hvorfor det er glitched. Fordi jeg har designet ansigtet på samme måde som alle de andre. Der er tre, der er fire. Jeg kan ikke lade være med at så bemærke ansigtet, når du har engang lyst til hallo, det er Quad Obama. Prøv lige. Det er også bare det ansigt, det er bare det der lol bitch please ansigt, det der. Hvad bedre end en Obama? Noget der minder om sådan en halvanden Obama, hvor sådan det halvanden, eller det halve ansigt, det sådan delt op i to kvarte. Det er perfekt. Det passer bare perfekt til samme skrin. Ja, præcis. Lol, du er faktisk rigtig, du kan faktisk tage den nu. There we go. I know. Den er beautiful. Det er god stil, det der. Det var faktisk folk, der var der anbefalet nede i kommentarfeltet. Det er flot. Jeg synes faktisk, det er ret cute, at folk har haft anbefalet det her. Prøv at forestille jer, hvor meget det er, jeg har hygget mig inde i Photoshop, når jeg sat og klippet alle de ansigter herinde. Du kan bare gøre det der. Hej folkens, det er ikke det, Bjørn han siger, men det gør han lige nu. Han siger, hej folkens fra nu. Jeg har en pose i hånden, er det ikke ham? Jeg har en pose i hånden! Koala! Jeg er god til det der med at kaste dig selv. Jeg elsker, hvor der er flere ansigter. Hvem er kastet op? Hvor mega mange run! Okay, guys. Hvor mange run er du til for? Til alle jer, der ser den her video her. Der er, jeg tror, 18 forskellige ansigter. Og jeg tror, vi har fået 5 run indtil videre. Oddsene for det. Er vildt små. Det er faktisk rimelig imponerende, det må jeg give dig. Og Ron er engang den første person i filen. Nej, præcis, er det ikke engang derfor? Du er den næsten. There we go. Jeg vil gerne have den lidt højere op. Sådan, okay. Sly! Sly Cooper. Så jeg skal nok få Sly 5. Ved du hvad, hvornår kommer Sly 5, Robin?
ding, Robin. Ding, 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 ding. Kom, jeg gider ikke svare for spørgsmålet. Ding, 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 ding. Det er den forkerte sang. Det, Robin, du ikke nok med det, at du ikke svarer på vores spørgsmål. Du begynder også at nynne den forkerte sang osv. Det ved jeg godt. Så Siske, igen, hvornår kommer Sly 5? Okay, kan du svare os på det? Brug det i stedet for. Det ved jeg godt. Lad være med at sidde og kigge på, hvad jeg laver. Og hvornår så kommer Sly 5? Det kommer, når det kommer. Det kommer, når okay. det kommer. Okay. Men den bedste detalje ved Sly, ikke? Den bedste detalje ved Sly, det er hans grønne speedos. Sly exposed. Nu ved vi i hvert fald, hvad for speedos der han har. There we go. There we go. Du er den næsten. Du har kun 40 sekunder. Det er meget søgt på runde, det der, synes jeg. Jeg kan godt lide den der rave hunt der, der laver bare... Det er dine power moves. Jeg har meget ondt at run lige nu. Oh god. Jeg skulle lige vinke sådan der. Oh my god, det... Indsæt upassende kommentar her. Jamen, jeg ved ikke, det her det bliver det mest glorious for mig. Jeg klikker ud af spillet igen, okay? Bare rolig. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forholde mig til det. Jeg ved ikke, hvordan at nogen som helst af os, vi skal forholde os til det her. Det er Armin! Oh, det er Armin også! Han er godt nok blevet lige. Hvordan er det, han plejer at sige hej? Jeg ved ikke, sådan, det eneste, det er, ved, det er sådan noget... Nøya og Orale og... Okay, Nøya, Orale? What? Orale! Nej, vi laver ham! Nej! Jeg kan ikke finde ud af at styre Armin. Armin er blevet nederkop. Jeg kan ikke finde ud af at styre Armin. I don't know how to Armin. Can't control the Armin. Skud ud til Christine Slot og Armin for at være med i den her video her. Jeg antager, at I er okay med, da vi bruger jeres ansigter til endnu en Armin! Jeg kan ikke nå den! Jeg kan lige den fuck med, hver gang Armin er der sådan, åh, det er Armin! Det er Armin! Hvad nu? Det skulle sgu da fedt. Hvad laver du? Du brækker din arm! Men lige når han vasker sit ansigt, hva'? Ja. Polere. Man skal være skøn, når man er YouTuber. Ja, det er fuldkommen rigtigt. Det ved I jo alle sammen alt om. Det var mig. Det her det er vores guide til, hvordan man bliver YouTuber. Ja, præcis. Man skal bare... Du bliver nødt til at kravle op i det, og man bliver nødt til at kravle sig op af rangen. Du bliver nødt til at kravle op af Harry Potters ansigt. Ja, præcis. Jamen, alle nederst, der har vi de der gamle Harry Potter-parodier, der jo førhen var nogle af de mest populære videoer inde på dansk YouTube. Ikke? Så det giver faktisk meget god mening, og så har vi... Armin, hvor er du førhen? Han er Spider-Man. Han holder fast i noget. Jamen, hvad laver du dog? There we go. Klik. Ja, det er den pæne stilling. Ja, sådan der. Det er faktisk en rigtig fin måde at stå på. Holder han ikke i det sted? Og så er det Harry igen! Det er Harry igen. Det er Harry. Det er Harry Wizard. Okay, er klar? Jeg skal lige se, om jeg kan lave en anden mega vild boost. Det var ikke boost. Mega vild boost. Damage boost. Hvad for mig overwatch? Den der slaske lyd, der kommer, når du bare rammer folk. Jeg kan lige hvordan at Booper, han er bare sådan den der var redder folk sådan over det hele sådan. Det var alt for tæt på, du var faldet ned der. Nej, det var slet ikke tæt på. Det er Booper! Jamen igen, jeg forestiller mig, at den her thumbnail her, det kommer til at være os tre, det kommer til at være Booper, det kommer til at være Armin, det kommer til at være Christine Slot. Men det er så godt. Det er jo smukt det her. Det er så fint. Det må være det største samarbejde med forskellige YouTubere til dato. Det er måske helt... Okay, guys. Jeg caller den allerede nu. Guldtuben. Bedste collab. Lige her. Lad os få Christine Slot, Armin, Lasse Vestergaard, Robin og Samrita op på scenen. Og Booper for den sags skyld. Og Booper står bare der. Og også PewDiePie. Og PewDiePie også. I meant for it. PewDiePie! Og jeg elsker den. Åh, gotta fuck that goat. Okay. Jeg tror, den detalje, jeg elsker mest ved det ansigt, det er, at du har valgt hans PewDiePie 2012. Hold op. Nej. Der er heller ikke nogen, der har lagt mærke til det der billede, der er taget Armin. Det er altså også relativt til en gammel. Jeg kan lige sådan, det var det der med at finde billeder af en. Det er altid de gamle billeder, man tager af folk. Aldrig de nye. Ja, præcis. Nej! Robin, hvad laver du? Eller PewDiePie, nej! Hvad laver du? PewDiePie, hvad laver PewDiePie, du? PewDiePie, tager dig sammen. Du skal op ranglisten på YouTube. Og så jeg er på toppen! Mor, her kommer jeg! Nu fejler Robin. Jeg ved det. Nu fejler han. PewDiePie. Jeg sælger burger! There we go. Endnu en Harry! Alle de Harry'er! Oh my god. Harry er meget glad for at kravle op af folk. Alle de wizards.
Alle. Så mange wizards. Så mange wizards på YouTube. Jeg skulle til at sige, den her, hvad hedder det? den her Goblet of Fire tournament her, den er godt nok ændret sig. Ja. Sådan førhen, der var det meningen, at der var, at man skulle svinge. Vi fanger det gyldne blik. Hvor er det gyldne lyn henne? Og endnu en Armin! Hvad? Den er så som det kun er sådan, de få... jeg ved ikke, hvad jeg gør. Igen, der er sådan... Der er 18 ansigter. Og hvor mange forskellige har vi fået indtil videre? Ikke ret mange. Det er beautiful. Man burde være lidt flere ansigter, hvis jeg... Hvis jeg ikke kunne se helt forkert. Problemet er, jeg kan ikke huske, hvad for nogle ansigter, der jeg har tilføjet. Der er en ting, jeg altid undrer mig. Hvorfor den ged ned i bunden, egentlig? Det er et godt spørgsmål. Du skal bruge D! Nej! Sæs, bruge det D! Just det D! I don't know how to do it! Og så D! D! W! Nej! S, W, D! Og så D! Ja, og så A! Og så D! Jeg elsker, hvordan svenske laver. Og så AS! På min. Kom så! Jeg er der næsten! Way! Armin er der næsten! Armin er der næsten! Jeg elsker det episke musik, som Armin kæmper sig vej op af YouTube-ranglisten. Og der er PewDiePie. Han har overgået PewDiePie. Endnu en Harry Potter! En Harry Potter. Lad nu være. Hvorfor har vi så mange Harry Potter? Vil du være en ny idé? Thumbnail til den her video her. Det kommer bare til... Ej, stop. Ej, ho. Ho. Vil du have en ny idé til den her thumbnail her? Det skal bare være Harrys ansigt gange sådan 1000. Kun Harrys ansigt. Det der ansigt, der er gange 1000. Nej. Og han er faktisk, hvor glad han er. Man kan også se, han elsker det her. Det er rigtigt. Brug D! Sådan der! S! What? S! Skal du være med til at rette mig? Wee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 
Kom så. Jeg elsker den der posering af Ron, der bare var sådan... Dude, du klikker på alle knapperne! Klik på S! S! Ui! Altså, jeg vil sige, at jeg skal klare sig alligevel stadig bedre end mig. Ej, men det ved jeg ikke, om det siger så meget. jeg får bare lidt til at tro, at jeg kan klare... Åh, oh, fuck! Ej, jeg elsker, hvordan den der kører nu. Ui, nej! Nu skal du skynde dig. Se, hvordan du panikker. Du skal have sammen sidde fast. Nej, lad være. For S til jorden, så klik S sådan der. Og så D. Nej. Nej. Klik D. D, og så sving. D. Nej. Ikke A. D og A er to forskellige knapper. Du skuffer mig, Robin. Du skal skynde dig, du har 5, 4, 3, 2, 1. Dumbass eliminated. Øv. Ej, du er jo... nu er det tid til te-tid med Christina. Så, er det ikke en af hendes serier? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er en... Er den ikke død? En gammel serie, det ved jeg ikke. Altså, jeg skulle til at sige sådan... Igen, jeg ved ikke så meget til andre danske YouTubers, som er her bevares. Det gør jeg nemlig heller ikke. Det eneste, der jeg bruger danske YouTuber til, det er at bruge deres ansigter i sådan nogle... Yeah. Underlige spil det, som det her. Nej! Nej! Det er løgn! Du har lige været lavet samme fejl det som mig. Det er det. Fint. Skal jeg ryge ned, eller hvad? Ja. Okay, fint. Oh, nej, hvad gør du det? Jackass, mand. What? Så lad mig vise jer, hvordan det er, man gør det. Show your moves. Flere røv. Oh god. Nej, jeg klikker ud af spillet! Du har meget erfaring med det her spil. Jeg klikker ud af spillet! Jeg klikker ud af spillet! Sådan der. Okay. Lol, jeg har faktisk en chance. Jeg har faktisk en chance. Okay. Ej, lad være med det der. Ja. Hvordan gør du det der? Momentum! Hvordan gør Christine Slof det der? Christine Slof, hvordan gør det? Hvordan gør du det? Fortæl mig det. Det er så ondt. Det er Robin! Åh, det er skidt! Prøv lige at se, jeg har min YouTube play button. Jeg elsker... Okay, ved du... Wait, har jeg også en guld play button? Ja, du har begge dele. Ja, okay, den har jeg så ikke endnu, men det skal jeg nok få. Ja, ja. Robin... Jeg beklager i øvrigt, fordi med det der ansigt der, som jeg har klippet ud, det ligner vildt meget, at du har dobbelt hage, fordi at jeg lige har klippet skyggen med dig under din hage. Så det ligner sygt bare, at du har dobbelt hage. Jeg har den sygeste dobbelt hage. Dobbelt hage. Jeg synes, du ser rigtig sød ud, Siske. Åh, prøv lige at se, jeg rører bare med, det skal jeg du også sige. Drop en playbox. Prøv lige, din fedtede naller væk fra Obama, okay? Obama. Jeg ved ikke. Jeg kan virkelig godt lide, når folk de kalder Hillary for Hillary. Og Obama. Selleri. Selleri. Nej, Hillary. Trump. Trump. Der vil vi. Trump. Trump. D. Just D, svisk. D. Du ved. D.
Og så D. Det er det. Og så W. Åh, oh, jeg har den næsten. Ja, og så D, A. Og så A, S. A. A. Prøv lige, hvor er det, der har fingrene henne? Prøv lige, hvad snakker vi ikke om? S. Det her, det bliver til en fanfiction, før ikke om længe. A. Sådan der. Ja. Oh! Når man taler om, når man taler om ham, om solen, om eller appelsinen, og eller hvad det er, du vil kalde ham. Jeg kan godt lide, du har givet ham appelsinhud og det hele. Ja, nemlig! Appelsinhud, er det ikke det, der man siger om... Appelsinhud. Er det ikke det, der man får ved lårene? Jeg elsker søsteren at køre den, lige der var en danser. Ja, det er sådan like, fuck yeah! Den er så sød! Den er rigtig glad. Og vi kan også bare se, at Trump er også rigtig glad. Jeg hader, at du kan finde ud af det her spil. Nej! Oh, ja! Ah! Jeg har en chance! Ja. Monkey Bunky! Jeg kan godt lide, bare sådan det der, at du bare har knust alle dine knogler med i virkeligheden. Det ved jeg godt ikke, fordi de her figurer har mange knogler i forvejen. Ja, ja. Nej, lad os have en failer fuldkommen. Sammy må ikke vinde. Det var meget fabulous, det der hop der. Sammy må ikke vinde. Okay, play it safe, Lasse. Sammy må vinde. Play it safe. Play it safe. Play it safe. Jeg er underholdt. Jeg er så godt underholdt. Ho. Du holder jo, kan man nogen sådan, okay. Hvad? Du hænger ikke engang fast. Ja, jeg tænker, du hænger ikke engang fast. Screw the rules, I have money. Det er alternativ fakta, okay? Du sparer et lille lån på $1,000,000. Det gør det ikke så slemt. Åh nej. Hvad hvis du ikke kan nå den? Please, ikke vind. Du har kun 15 sekunder tilbage. Hvad hvis du ikke kan nå den? Nej, lad være. Nej. Jeg er kongen. Nej! Jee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 e
Jeg kan godt lide det ansigt. Det er cute. Jeg elsker. Det er en dejlig meme. Den er meget cute. Mine damer og herrer, I må allerede på nuværende tidspunkt gå ned i kommentarfeltet og prøve at gætte. Er det Sami, eller er det Lasse, der vinder den her kamp? Fordi lige nu klarer Sami så overraskende godt. Ja, hvad sker der egentlig for det? Hvad sker der for mit game? Jeg gætter på, det Robin, der vinder. Jeg gætter også på, det Robin, der vinder. I skal gætte på, det Robin, der vinder. Gør det, please. De her Asian skills her, de er ikke til at slå. Nej, det er rigtigt nok. Og by the way, hvis det er rigtigt, at du godt kan lide den her video her, så husk at give den et kæmpe stort like, fordi så vil jeg enormt gerne lave noget mere, fordi den sidste Wonder Friends video, den fik latterligt mange visninger. Og når man taler om kongen, jeg har også play buttons. Ja. Jeg synes, det var bare, at I bare flere. Men du har kun én play button. Vi har to play buttons. Det går du væk. Min play button er federe end din play button! Jeg skal holde op med at lave dem der, når det er, at jeg ikke er sikker på, om jeg rammer eller ej. Jeg synes, det er et meget smukt gameplay, det her. Hvem er det jeres, der vinder? Det her, det er kvalitetsgameplay. Ej, lad være med at tage fat i hans hår. Det er ondt, det gør man ikke. Du hiver jo hans hår, det kan vi jo ikke have. Er det rigtigt? Ej, nu tager du også fat i Christines hår. Det kan vi altså ikke have. Ej. Det er forkert, det må man ikke. Men hvorfor må man ikke det? Ej, nu tager du fat i Harry Potter også. Harry Potter? Nej, hvis der er én ting, jeg ikke har savnet, så er det dig, din Harry Potter. Stop. Skal du bare med Trump? Men den måde, Trump sidder på, ikke? Det ligner næsten, som om han er sådan en senator eller sådan noget. Like, experience tranquility. Ja, faktisk. Også det var det gule. Tranquility. Nej. Jeg elsker da, at vi alle sammen vinker, lige før vi går i gang. Det var sådan, hello! Ja, vi skal lige sådan, hello! Okay. Det værste er det hele. Okay, så skal vi lige lave nogle prutte-lydeffekter imens. Ja. Vi skal lige have bare udelukkende kommentarspor om Robin og prutter. Ja, det går jeg meget indenfor. Hvad? Jeg håber godt nok ikke, at dine prutter lyder på den måde. Bare sådan, Robin han prutter, og lyden der kommer ud af hans pruthul, det er bare... Jeg tror da, du skal til lægen, hvis det er det brudhul, det siger. Han rører mig. Det kan vi godt lide. Kom så. Det lyder så ulækkert, det her. Nej, det lyder fabulous. Jeg kan faktisk klare det her. Ja, W. Det er Lasse igen. Nu kommer kongen. Jeg er glad for, at jeg ikke har set mit ansigt endnu. Jeg skulle gerne mene, at du er en del af pakken. Det tror jeg, Sam, jeg er her. Nå nej, jeg er her bogstaveligt talt, men... Og det er dejligt, at du kan være her. Vi er glade for dit selskab. Jeg kan godt lide, at Lasse starter på den nemme side hele tiden. Jeg synes faktisk, det er ret cute. Hans side er nemmere! Jeg synes faktisk, min side er ikke nemmere. Jo, den er. Speedos. Jeg håber, du falder nu! Dobbelt Lasse.
It's your twin. Åh, det er bare, I ved hvad, du slår hovederne sammen. Stolt. Harry! Harry Potter! Stop. Jeg hader din Harry Potter kommentar. Min mom er ved at vi optager endnu en af de her videoer her. Jeg skal sætte timeren til 60 sekunder i stedet, for I har det alt for let med halvanden minut. Alt for let, du skulle lade være. Du har også tabt, hvis ikke for halvanden minut. Nej, ja, hvis... hold op. Det er kun fordi, jeg tager chancer for at gøre spillet spændende. Ah, yeah! Wee! Yeah! Wee! Yes! Nah, let's go. Hvor er det ulækkert! Så! Prøv at se, hvor glad Harry han er, mens han climber. Ja, det er fordi han kravler op af J-monsteret. Jeg elsker hans tandpasta smil. Se om du kan slå. Det er jo Philip! Det er Guxi! Nu kommer Guxibong. Kom så. Hvorfor har alle drengene sådan lyserøde speedos? Jeg kan lige på et gammelt billede, du har taget af ham. Nej, det er det ansigt, du har klippet, dude. Jeg har ikke klippet den her. Jeg kan godt lide, at du giver mig skylden for, at det gamle ansigt, jeg har taget. Det er dig, der har klippet den. Så du har stjålet mit billede? Ja, dit billede af Gex. Så du sidder bare og gemmer billeder? Du sidder bare og gemmer billeder af Gex derhjemme. Ja. Igen. Jeg kan ikke se problemet i det sådan noget. Det bliver den mest glorious for den. Climber han. Hvorfor er du så god til det her? Lad være med det. Det er som om, jeg spillede det før. Åh nej. Lige præcis. Please fald. Fald. Tryk A. Nej. Run. Run igen. Vi er oppe. Han er unstoppable. Stop. Stop, den var dårlig. Den var dårlig. Har lagt mærke til, at du hedder Turl Nanini. Nanini, hvad? Nini. Nede i højre nederste hjørne. Panini. Hvorfor har man de der navn der? Det får man bare. Man får bare random navn. Og så har jeg bootleg Danmark flaget. Det var så det ikke også en eller anden form for det engelske flag eller et eller andet på en eller anden måde. Bootleg Danmark. Det er bootleg Danmark, så der. Jeg skriger. Bootleg. Det er det, det er for det fast, for det fast. Åh, sådan her. Ja. Hey, det er reverse Danmark, det der. Det er så troede, du sagde, jeg skulle trykke A. How dare you? Hvad sker der for? Nej, jeg sagde D først. Det er bare brækket. Og så AW, og så brug D. Og så S. A. Jeg synes, det snyder jeg ikke længere med. Så kan du lære det. Det kan du bare blive bedre. Kan bare lade være med dig. Prøv at se, vi kan næsten connect. Kom ind her. Connect, vi skal connect. Connect. Gå over mod ham. Jeg går over til venstre. Ej, det kan jeg det. Kan jeg det? Undskyld. Damn! Michael Jackson! Jeg trækker det hemmelige våben ud nu. Michael Jackson. Læg mærke til, at jeg har gjort ham hvid. Jeg var sådan lidt i tvivl omkring, sådan, hvad for en hudfarve det er, der vil være sådan med. Jeg synes, det sjoveste det er, at vi tager billeder af gamle YouTubere, men du tager nyere billeder af Michael Jackson. Nyere billeder af Michael Jackson? Han er død. Hvorfor håber du? Jeg mener på front. Jeg skriger. Jeg kan godt lide, at man skiftede farve. Jeg ved ikke, om jeg synes, det lyder så komisk. Det lyder som en kameleon eller sådan noget. Han skiftede farve. Oh my god. Jeg skriger. Okay, Lasse, tag lige fat med... Jeg kan godt lide, at han har sådan en fod i øjet. Tryk det i øjet. Det her lyder som sådan noget ballfilmmusik nu. Det lyder faktisk rimeligt. Nej. Kom så, Ebo. Bubber. Skynd dig at komme med Bubber. Op til badekarret. Kom så, Huber, Bubber. Kom så. Bubber? Huber, Bubber. Kom så. Kom så, din Bobba. Skynd dig. Bobba. Jeg prøver! Trees of Bobba. Yeah. Og så, okay. WS. Jeg kan godt mærke, at jeg begynder også at miste mine Asian powers. Lige så småt. Så du ved godt, hvordan du kan svinge dig selv, ikke? Du kan jeg tør ikke svinge mig selv. Det er også en dårlig vinkel, hvis hun gør det her nu. Fordi hun ender bare med at sidde fast. Brug D. D er den længste. D. Og så S-A-W. S-A-W. Og så brug S. Sådan der. D-A. A. Blæ. Sådan der. S dobbelt. Blæ. Det er A. Åh, Bubber. Ej, Sami. Ej, Bubber. Det der snask. D. A. Meget elegant, må jeg indrømme. Meget elegant. Nej. A dobbelt S. Jeg havde det der, når alle sin kropsdel bare sætter sig fast. Jeg havde, når det sker. Ja, præcis. Det bliver bare sådan, den der, kan man styre det? Jeg er så tæt. D. Get the Jesus. Okay. Hvad sker der egentlig for Ron? Han sidder ikke fast på den anden. Det snakker vi ikke om. Det er Trump. Trump bygger væg muren nu. Trump. Ja, ved du, alternativ mur lige her.
det er en meget alternativ. Kom så, Christine Slot, giv mig en hånd. Sådan der. Giv mig en hånd. Så det er muren af YouTuber i stedet for. Det YouTube wall. We love it. Det. Vi elsker det. Bare launch det selv her. Oi. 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 Oh. Sig selv. Ej, det her bliver altså mega dramatisk, synes jeg. Også bare musikken, du begynder at spille mere intens. Det var det lidt ligesom, hvem vil være millionær, det der med, at jo længere du kommer frem, jo dybere du bliver musikken. Hvem vil blive millionær? Jamen, musikken bliver bare sådan helt med dig. Ej, bemærke, de hænger ikke sammen, de der. Åh, du kan måske... Kan du kombinere os? Du hænger ikke i noget med S. Sådan der. There we go. Endnu en Trump. Eller som han også hedder, Derek Hakadorn. De der navn der. Trump. Det er fabulous. Trump. Jeg ved ikke, om jeg kan det her. Kom så, Trump. Tror I på mig? Tror I på mig? Nej. No. Nej, det gør jeg. Jeg hader jer. SW, jeg hader også mig, så er vi nået til fælles. Okay. Kom så. Okay. D. Sådan der. W. A. S. D. D. W. A. S. Wait, wait. A, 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 A. Jeg kom til at så slikke min mikrofon, det var ikke lige meningen. Slik din mikrofon! Hvad? Hvad er det, du tror, din Sami, mikrofon er Sami, ikke igen, fy. Få de fingre væk. Jeg kan så ikke lade være. Jamen det, altså Armin, han er også bare en god bid. Jeg kan ikke kontrollere mig selv, det ved I. Ja, skuddet til Armin og hans godbid, eller hvad man vil kalde det. S, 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 eller D. D, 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 D. Nej, D, lad være med at, sådan her. D. Jeg kan godt pludselig bare lade være med. O, A, W. Jeg ender med næsten også at synge det her i stedet. Åh, du kan godt. Du kan. Den her kampanje bliver ved. Jeg prøver at få den så højt op som muligt. Åh, det er Sly. Ulysses Fralik. Hvad? Nej, jeg er Ron på min skærm. What? Hvem er du, Sly? Jeg vil gerne være Sly. Er min bare failet? Det er et godt spørgsmål. Hvad med dig, Robin? Hvad er den på din skærm? Du er Ron. What? What? Sami har en unik version af spillet, åbenbart. Jeg har sådan... Sami lige synker. Lad være med at lave de hop. Jeg vil gerne vinde. Vil du gerne vinde? Lasse snyder. Lasse snyder så meget. Han bruger snydekoder. I know, ja. Hey, to sekunder. Er det Lasse, der er lige der? Hov, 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 hov. Hvad? Ja, er det hov, hov, når man slår en person i lemmet, eller hvad? Ja, rigtig i kornerne. Så slår han fy-fy. Ej, lad være med bare så god. Jeg hader det her gameplay! Er klar? Jeg vil fusionere med Trump. Fusion! Ha! Sådan der. Jeg kan ikke lide det her! Yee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 e
kønt ud. Okay, okay. Og så A. Æ. Har vi den? Har vi den? Sådan her. Og så W. Og så på D. Det er A. Hvorfor er jeg så god til det her, hov? Hov? Oh, nej. Hvad? Kan jeg komplementere dig selv, når det er, du er ved at fejle? Hvorfor er jeg så god til det her? With great power comes great responsibility. Hold kæft, hvor er jeg god, og så fejler du. Ej, nej. Det er bare hardcore. Trump i nødskal. Kom så. Og den her gang, her rører du ikke ved Armin's junk, eller hans gudbide, eller hvad det er, vi kalder den. Gudbide? Jeg vil mere kalde en fy. Nu gør du det igen. Ej, nej. S. Sådan der. Wow, så du det? Ja, du er god. Det er A. Yeah! Alle de yeah'er. Og så er det lige en Harry. Harry. En Hardy. Harry Potter. En Hardy. Sis kan godt lide Harry Potter. WS. Sådan der. Så A. Sådan der. WS. A. Jeg har trykket. Sådan der. Okay. W. Jeg er så tæt på lige nu. S. Jeg er så tæt. S. Jeg er faktisk rimelig overrasket over det. LOL, du sidder fast på den ende af skærmen! Sammen, så flyt din karakter! Åh, oh, sådan her! Klik! Kan man blokere folk? Jeg er putt. Jeg tænkte sådan... Synes, hvis du har sat dig selv ud til siden, har du faktisk blokeret for dig selv. Ej, jeg kan ikke... Ej, det er så intens det her! LOL, så der er faktisk en måde at fuck den anden person op på. Jeg tror faktisk, vi har haft blokeret hinanden før. Jeg er stuck. Ej, det er lidt dårligt. Giv slip! Jeg ville bare så gerne vende et spil. Kvinde. Nej! Du gav slip. Stop, jeg havde aldrig. Det er sådan en cute kvindelse. Den er i hvert fald trænet, må indrømme. Han er buff. Den er virkelig buff, den her kvindelse. En buff kvindelse. Det må jeg give. Den har misforstået, hvad den er. Den er fik. Den er fik. Den er dejlig fik.
Den er tik. Jeg har set, hvordan... Kan jeg huske, det ord? Jeg har set, hvordan folk, de skriver det med fin, med to ender. Fin? Bare fin. Stik med sådan en fik med to ender. Åh, oh, hvad? Nu kan du jo umuligt tage, nu er du ligesom... Oh my god. Jeg tror allerede, jeg har ødelagt kom så, Gex! Gex. Hey. This is my response. Isas. Sammy, du går selv mig nervøs, når du spiller. Hvorfor? Nej, prøv ikke. Jeg er også mig selv nervøs. Alle figurer på den måde. Jeg kan... Jeg kan ikke lide, at Sammy, hun har blokeret sig selv i listen. Nej, jeg har ikke noget med vilje. Det er bare for også at gøre jer bange. Ja, okay. Du skal prøve at blokere Lasse i stedet for. Jeg tror, det bliver lidt svært. Jeg tror, i første omgang bare Sammy, hun skal fokusere på at rent faktisk komme op til toppen. Ja, det tænker jeg også. Altså, A. Sådan her. D. Åh. Ej, hvad sker der for det her gameplay? Det er jo... D. Så synes du blokerede dig selv mega meget? Nej, jeg har ikke. S-A-D. S-A-D. Sat. Jeg holder de forbudte steder. Ej, det kan ikke have det her. Sådan her. Du har virkelig lidt tid sammen i. Nej, det må du ikke sige. Det stresser mig. Og så. Nej. Du er lige bare, du kan slippe, så du ikke kunne, ej. Jeg skriger. Det her video her, det bliver alt for stressende. Du mener, vi skal gøre det sjov. Det har vi bare ikke. Vi hader hinanden. Jeg får PTSD. Jeg tror, det er den mest intense gameplay nogensinde. Det ender næsten med at blive sådan helt her, sådan ører i hovedet af det her. Hvad sker der? Nej. Ej, det... Hold op. Det er legit. Good luck, have fun. Jeg er klar. Hvordan klarer vi det her overhovedet? Jeg har næsten lyst til at spørge folk derude sådan, hvis I har spillet det her, hvor langt nåede I? For jeg synes godt nok, vi er nået højt op efterhånden. Det er fordi, der er meget tid til. Men alligevel, eller? Okay. Du er så til... Lad være! Lad være! Fald! Skal jeg falde? Ja! Hej folkens! Okay, stop nu. Nej, det er det, det slej siger. Det er vores sætning. Skal jeg være en kontsamme? Skal jeg blokere dig? Lad være! Skal jeg blokere dig, sådan så da du ikke kan komme ind? Tag mig uanset hvad nu. Prøv at se her. Hvis jeg gør... Ej, det er surt. Så kan du faktisk ikke gøre det. Så kan du faktisk ikke klare den, for hvis du blokerer dig, så kan du ikke komme hjem. Fald længere! No. Duk! Det er dukket! Is duk! Lol, hvem var det ikke for en nose mean, der var helt ødelagt i forhold til jeres? Det er Felix Savotny? Hvad? What? Navnet, jeg var sådan Felix, hvad snakker du omkring? Det er sgu da dog. Det er heller ikke PewDiePie. Felix er PewDiePie. Ja, nemlig, jeg så sådan helt til navnet nede højt nede i stjernen. Har du aldrig hørt om Felix Savotny? Alle kalder ham for Doggy. Det er sådan, du ved, kan du ikke se det? Det der Doggy, det der... Alle sammen kalder ham for Dog. Dog. Eller de der mennesker, der simpelthen kalder det for Doge. Det hader jeg. Det er Doge, det var sådan... kalder for Doge. Hvis endelig er, så er det Dogge. Eller... Doggy. Eller bare Dog. Is Dog Woof. Nej, Samuel, nu gør du det igen. Sparker armen lige i godbiderne. Så må jeg bare lade mig med, så stå der. I godbiderne. Ja, på godbiderne. Hvad er det for nogle udtryk? Jeg ved det ikke. Hvad er det for nogle jyske udtryk, jeg ikke kender til? Jamen, jyske udtryk. Lige godbiden. Lige godbiden. Get godbidet. Get flægt. Kom så. Ej, jeg hader, at jeg kan finde ud af det her spil. Sidste gang havde jeg så svært ved det, kan jeg huske. Wow. Det er virkelig ikke godt, du har blokeret dig selv, Sammy. S. Du slider bare den op langs kanten. Jeg sidder fast. Duk sidder fast. Nej. Duk er for tyk. It's the end. Du kan ikke komme forbi der. Mine damer og herrer, her ser I vores fabelagtige tårn. Vores forfærdelige tårn. Vores Trump-tårn. Nej. Tusind tak. Godt, den viste jo ikke det hele. Ej, hvor snyd. Det viser alting her ved mig. Okay, det gjorde den ikke. Never mind. Tusind tak for at spille sammen med mig. Det var en meget hektisk kamp.
Og jeg håber jeg og beder sure, til... Jeg er så tidligt, men okay. Ej, så må du bare blive bedre til en anden gang. Så kan du lære det. Altså, jeg vil gerne tilbyde, at det er, at vi kan spille videre, men vi har op, den her video har blevet en halv time, og det var meningen, det skulle være 10 minutter. Wow! Så GGBP, jeg håber, at folk nyder den her video her, og specielt hvis der var, I godt kunne lide den, så husk give den et kæmpestort fedt like, fordi jeg vil elske at optage noget mere af det her. Giv den en godbid. Det tror jeg, at videoen der vil sætte pris på. Også husk lige at gå ned i kommentarfeltet og også lige skrive, om der I har nogle ansigter, der I kan anbefale, der vi tilføjer til spillet. På trods af, at jeg tror faktisk, der er en del ansigter, der I ikke nåede at se i den her video, har overrasket nok. Men nok ja. Rent det. Robin det og Sammy, tusind tak for at være med, hvis jeg ikke gerne vil se det var så lidt. Endnu en video, hvor vi tre vi spiller vi sammen. Så er der en relativt ny video inde på jeres kanal, hvor vi spiller Gang Beasts. Yeah! Beasts! Yeah. Og det er også lige så skørt som det her, så... Det er også blevet mega dumt. Præcis. Men, mine damer og herrer, den her video har den blad alt for langt, så det betyder, at vi siger... Sige vi pøj, folkens, eller siger vi hej! Det er bare blevet Robin Sams i længden, der... Vi siger hej! Krav! Hej, pøj, folkens. Kom, gør nu det.